Okay, hej alle sammen, velkommen. Vi tog i dag, børster vi TVF. Den første er det her i Minecraft. Den første er, at den her ting, den kan ikke høre dig, når du er på de her, en woolblock. Se. Så gør den det her. Men her. Så opdager den mig ikke. Den er rigtig. Den anden her. Det er et eller andet med. Jeg ved ikke om det er møf. Men det er sådan 20 møf. Eller 15 mener jeg. Så. Den her myth er noget med, at hvis man putter vand ovenpå, så bliver det helt rundt den her. Okay, det er endnu en rigtig. Der er også endnu en med, hvor man gør, hvis man gør, hvis man lader, at hvis vi ses, når jeg er færdig med den. Og den her myth er, hvis man putter en bog ind i en etterpulten, så bliver det en lidt dimension. Stop ikke normalt. Næste. Hvad er det nu? Nå jo. Se, det er træ. Så når man, det er noget med, at man kan putte vand ind i, hvad er det nu, det hedder? Leaf. Altså, sådan her. Bup, det virker. Den tror jeg ikke helt vil virke. Næste. Bagefter det her, så er jeg nødt til at finde nogle flere. Det bliver mudder. Det vidste jeg ikke helt. Nå, men jeg finder lige nu flere myths, og vi ser. Næste myth er til jer. Giv et like og subscribe på den samme tid. Kan I det? Prøv. Tilbage til videoen. Husk like og subscribe. Jeg tror, det var det hele den her video. Vi ses i morgen. I morgen skal jeg på ferie. Det kommer jeg til at tage lang tid, for en video er kommet ud. Og det skal vi op for i 3 uger, så vi ses. Husk like og subscribe.